Denne video kommer til at handle om brugere, for du kan jo oprette flere brugere, som så har mulighed for at redigere i det indhold, der er på siden her. Brugere ligger alle sammen hernede, og man får til at starte med en lille liste med dem, der er. Man kan også se, hvor mange indlæg de har lavet. Hvis jeg vil tilføje en ny, så gør jeg det heroppe. Så kan jeg tilføje mig selv. Skriver oplysninger. Jeg skal også lige skrive hjemmeside. Det kan jeg sådan ikke huske i hovedet. Det har jeg ikke lige lyst til. Jeg skal kun bruge sådan der. Så. Det her. Kodeord. Det siger ikke noget der. Svag. Det er ikke. Sådan et medium. Det må være fint. Så kan jeg jo, når jeg opretter brugeren, få den til at automatisk lige at sende den til ham på den e-mail, man har tastet ind her. Det kan jo være meget praktisk. Det sidste, jeg skal vælge, det er rollen hernede. Og man kan lave ham som administrator, hvilket basalt set giver ham samme muligheder, som man selv har herinde. En redaktør har mulighed for at publicere nye indlæg og også rette i andres indlæg. En forfatter har mulighed for selv at skrive indlæg og publicere dem, men han kan ikke rette og publicere andres indlæg. Og slutteligt en bidrag yder, som bare kan lave indhold, men som ikke må publicere det. Vi siger, at jeg skal være administrator og tilføjer. Sådan der. Og nu kan jeg se, at jeg er kommet på her. Jeg har i øvrigt et lille billede her. Og grunden til, at jeg har et billede, og adminen ikke har, det er noget at gøre med den e-mail, jeg bruger. Hvis vi prøver at gå ind under adminen. Se, det er din e-mail, der er blevet brugt her. Og din e-mail, den har ikke fået tilføjet en profil på noget, der hedder Gravatar. Gravatar, det er noget, alle WordPress hjemmesider, de bruger til at sætte billeder ud, når man skriver kommentarer og sådan noget på hjemmesiden. For at kunne få sit billede på, så skal man faktisk indrette sig, eller oprette sig der. Jeg kan godt lige prøve at gå over Gravatar. Og ja, jeg kan se, at jeg allerede er logget ind. Så skal man rent faktisk bare lave en konto her, og så kan man sige Manage My Gravatars. Og her kan jeg så faktisk se alle de oplysninger, der er om mig. Det betyder, at jeg ikke behøver at udfylde nogle ting, for eksempel sådan noget som billede. Det kommer på automatisk, når jeg skriver indlæg på alle mulige WordPress-sider. Hvilket er, og sådan set også mange andre sider, som benytter sig af Gravatar-servicen. Så på den måde, så kan jeg få billedet på min profil, og det kan jo være en god ting, så folk kan se, hvem man er. For alternativet er jo, at man får vist sådan en lille anonym en. Men det er egentlig det, der er at sige om det.